Lad os starte igen. Måske skulle vi lige runde vores eksempel af, inden jeg går videre med teorien. Så jeg kunne starte med at spørge, om der ikke er noget af det, jeg har sagt, som måske er en lille smule overraskende. Med andre ord, om alt er fuldstændig klart ud fra, hvad jeg har sagt. Så der er to ting, som jeg kunne tænke mig at kommentere på. Og den ene vil jeg kommentere på selv, og den anden vil jeg så høre, om der er nogen af jer, der har opdaget. Altså om der er et eller andet, der undrer nogen af jer. Men i hvert fald, hvis I kigger på figuren herhenne, så gør den jo for det første det, jeg sagde. Jeg vil gerne have, at der skulle detekteres en frekvens, der hedder 10, og det gjorde den. Det er det, vi ser her. Men der blev jo også detekteret noget herhen ved minus 10, og der er garanteret nogle af jer, der tænker, hvorfor kommer den så? Og i forbindelse med Fourier-transmissionen er det ikke noget, I skal spekulere på, når vi taler om frekvenser, vil jeg mærke. Når fortolkningen af Fourier-transmissionen er, at den fortæller noget om vores frekvenser, så skal I udelukkende spekulere på, hvad der kommer fra 0 og ud af på den positive akse. Så resten af det ignorerer I fuldstændigt. Det er klart, i fysik og andre sammenhænge, hvor Fourier-transmissionen optræder, der kan der sagtens være en fortolkning af, hvad der sker nede på den negative akse. Men når vi taler om frekvenser, skal I ikke spekulere på det. Og det, at det så lige præcis er det samme billede, I får, I kan se, det der nok hundrer nogle af jer, at det er helt symmetrisk her. Det er på grund af, at den konkrete funktion, vi arbejder med, det er ikke noget, I kan regne med, at det vil ske. Der er masser af andre funktioner, hvor det sker, men det er ikke noget, der vil ske for alle funktioner, at det er præcis det samme billede, der er nede på den negative akse. Men som jeg siger, når vi laver fortolkning med frekvenser, så skal I udelukkende kigge på, hvad der sker fra 0 og fremad. Så det var den ene ting, som der garanteret er nogle af jer, der har siddet og overvejet. Hvad så med det, der var hovedpointen i det hele, hvor jeg sagde, at det udsving, der kommer, udtrykker, hvor meget der er af den pågældende frekvens. Synes I, det helt kan passe? Eller er der en lille modifikation, vi bliver nødt til at lave på det, for at det kommer til at passe? Det ser jo slående ud her. Den frekvens, vi gerne vil detektere, det er 10, og den pigger op. Men der er jo masser af andre frekvenser, der optræder, og hvis vi kigger på det, så er der jo faktisk også nogle steder, hvor den er negativ. Det vil sige, hvis vi holder fast i den strenge fortolkning, så er der altså negativt bidrag af nogle frekvenser. Og det, at der skulle være negativt bidrag af en frekvens, det giver jo ingen mening. Så altså enten optræder frekvensen ikke, og så er bidraget 0, eller også er der et bidrag, og så er det et positivt bidrag. Så I kan se, der er et eller andet med de foretegn, som vi nok lige skal tage højde for. Og faktisk, hvis I går hen og kigger på præcis det samme eksempel her, og hvis I så bare havde sat et minus foran her, så havde I jo stadigvæk haft en funktion, der svingede som en cosinus, det vil sige, I havde stadigvæk haft en frekvens, der svarede til omega, men det minus, der står her, det var jo så igen på grund af Fourier-transmissionens linearitet, så var det smittet direkte af i udtrykket for Fourier-transmissionen, og der var kommet et minus herhenne, og det har så bevirket, at det her peak, det var så vendt nedad i stedet for. Så der er altså åbenbart et eller andet med den numeriske værdi, vi åbenbart skal have på plads. Og det kan I se endnu mere tydeligt, hvis vi nu forestiller os, at vi kigger på et signal, og vi så forskubber det. Hvad er det så, der sker? Så lad os sige, at vi tager et lille eksempel mere, og nu vil jeg så lave en anden funktion, en som jeg kan tegne. Så lad os forestille os, at vi har en funktion, der hedder f, og nu tegner jeg så en, som vi møder igen om nogle få uger, en såkaldt B-spline. I har set den allerede på øvelsesprogrammet for et par uger siden, hvor den kom ind i en opgave. Så det er en B-spline, og det er ikke vigtigt for, at det er en B-spline. Den eneste grund til det er, at så er den nemt for mig at tegne. Så lad os sige, at den går her fra 0, og så går den hen til 2, og så er den ellers 0 her. Og så lad os forestille os, at vi kigger på den samme funktion, men vi skubber den, sådan at vinklen den kommer herhen i stedet for. Så vi kigger på en funktion, der hedder g. Den er så 0 hele vejen hen til 2. Og herhen så kommer så fra 2 og hen til 4. Der kommer den lille trekant, altså b-splinen, og så igen er den 0. Så den funktion den hedder så g. Og sammenhængen med dem er jo i hvert fald, at g den bare er en transiteret udgave af f. Vi har simpelthen skubbet med minus 2. Så g den er t, og så med minus 2 virkende på f. På den anden side er vi jo også enige om, at de to
signaler, det signaler ser sådan her ud, og det signaler ser sådan her ud, må jo bestå af præcis de samme frekvenser. Fordi det er præcis det samme, som I bare har skubbet en lille smule hen ad aksen. Men hvis I kigger på, hvad Fourier-transmissionen er, så kan vi jo direkte gå ind og bruge den regel, der står her, der fortæller, hvad sker der, når vi kigger på Fourier-transmissionen af en translateret funktion. Så her får vi, at Fourier-transmissionen af f, eller skal vi sige, Fourier-transmissionen af g, det er næsten det nemmeste at regne ud. Det vil sige, det er altså det krøllede f, og så når funktionen g, den bare hedder t minus 2 af f, så står der t minus 2 af f. Og så for at kunne skrive op konkret, hvad det er, der kommer ud af det, så lad os regne ud i punkt gamma. Så der står så regnet ud i gamma, og der står så regnet ud i gamma. Og det, vores sætning herhenne siger, er jo, at når vi har en translation her, og så en Fourier-transmission, så giver det det samme som, og så kan vi tage udtrykket her, det giver en eksponential faktor, hvor vi skal huske, at der altså kommer et lille minus ind, og så 2 pi i af x. Så det minus, der kommer ind, tager det minus, der står her, og det vil sige, at eksponentialfaktoren, den kommer til at hedde e, og så bliver den det total, der står her, gange de 2 pi i, der står herhenne, så det vil sige, at der kommer til at stå 4 pi i x, og så står der Fourier-transmissionen af f. Så f og g indeholder de samme frekvenser. Men det fortæller os jo umiddelbart, at det kan ikke bare være Fourier-transmissionen i sig selv, der fortæller, hvad frekvensindholdet er, fordi at vi får ikke den samme funktion ud. Her der får vi Fourier-transmissionen, og her får vi Fourier-transmissionen. Det er de to, der egentlig skulle være det samme så. Men der kommer så ikke bare et fortegnsskift på, som vi så heroppe med noget, der kunne være negativt. Der kommer simpelthen et komplekst tal på her. Men heldigvis så er det her jo et komplekst tal, der kører rundt på enhedscirklen. Så den ændring, vi skal lave af vores fortolkning, er udelukkende, at vi skal sige, det er ikke Fourier-transmissionens værdi, der fortæller, hvad frekvensindholdet er. Det er den numeriske værdi af Fourier-transmissionen. Og så kan I se, i det øjeblik, vi smækker den numeriske værdi på, så ændrer de negative bidrag, vi har på figuren, så ændrer de sig til at være positive bidrag. Og her, når vi tager den numeriske værdi af g, Fourier-transmissionen, så får vi præcis det samme som den numeriske værdi af f. Så her, der får vi altså f hat af gamma. Numerisk er det samme som g hat af gamma. Så det vil sige, at de to signaler har det samme frekvensindhold, og det måles så i termer af, at den numeriske værdi af Fourier-transmissionen er det samme. Så det vil sige, at den konklusion, der kommer ud, og den vil jeg lige skrive ned i ord, den endelige konklusion er, at indholdet af en bestemt frekvens, det måles altså ved at regne Fourier-transmissionen ud i punktet, og så tage numerisk værdien. Så det er så den konklusion, I kan tage med hjem, den som I skal sætte to streger under. Så den siger altså, at indholdet af frekvens gamma, i et eller andet givet signal, den måles altså af simpelthen den talværdi, der hedder f hat gamma, og så regnet ud i numerisk værdi. Det er den størrelsesværdi, vi har brug for i sidste ende. Vi vender lige lidt tilbage til det her eksempel i slutningen af forelæsningen. Så hvis der er lige et par minutter tilbage, så er der lige nogle bemærkninger, jeg vil knytte til det her også. Men inden vi gør det, så lad os lige få nogle flere matematiske egenskaber på plads. Så det, jeg synes, der er det vigtige at få tjek på i øjeblikket, det er, hvad for et rum Fourier-transmissionen faktisk afbilder ind i. Så vi har set, at Fourier-transmissionen den er vældig defineret på L1, og vi har set, at det, der kommer ud, er i hvert fald en funktion, der går fra de reelle tal og over i de komplekse tal. Men vi har ikke sagt noget om, hvad det er for nogle funktioner, der kommer ud. Altså, hvad er det for nogle billeder, der kommer ud af Fourier-transmissionen?
Så der er nogle matematiske resultater i bogen, der råder bod på det. Så I kan se, det er faktisk her, vi kommer ind. Det står der endnu. Der står bare, at Fourier-transformationen den går fra L1, og så går den ind i mængden af funktioner fra R og ind i C. Og det, vi altså gerne vil gøre nu, er at fortælle mere præcist, hvad er det for et rum, vi har her. Så jeg kan godt se, at det bliver lidt sværere for jer at gøre på papiret. Men her, så kunne jeg jo sådan set bare gå hen og referere til det, der står her. Og så sige, at vi har kigget på Fourier-transformationen som en operator. Den går fra L1, og så går den ind i det her rum. Men nu kan vi altså være mere præcise end det. Så i første omgang skriver vi en sætning op, og så fortolker vi den bagefter. Og fortolkningen, den vil så netop fortælle os, hvad det er, der skal stå her. Så det, den siger, den sætning, der kommer nu, er, at hvis vi kommer med en funktion f, der sidder i L1, der er den funktion, der kommer ud, altså vores f-hat, som står her, det er for det første en kontinuert funktion. Men der kommer faktisk en overraskende egenskab mere, og den siger, at f-hat regnet ud i gamma, den vil gå mod 0, når gamma går mod enten plus minus uendelig. Og det er jo sådan noget, som vi plejer at udtrykke i termer af funktionsrum. Så nu kan jeg så bare skrive det kort. Det er så ikke længere sætningen. Altså sætningen, den stopper sådan set ved det, jeg har skrevet her. Men nu kommer så en fortolkning af det. Og det, der jo står her, er, at f-hat, den sidder i et rum af kontinuerte funktioner. Det står her, f-hat, den er kontinuert. Det vil sige, at den sidder i det, vi kalder c på r. Men der er en egenskab mere, nemlig at den går med 0, når variablen går med plus minus uendelig. Og det er jo det, vi plejer at markere med at indsætte et lille 0 for neden. Så det vil sige, at det, der står her, er faktisk, at vores Fourier-transformation, den går fra L1, og så går den over i det her rum, og den er så givet ved det udtryk, der står her. Så det kan vi lige skrive ned som en pointe i hvert fald. Så det vil sige, at den konklusion, vi har, og det er så ikke den endelige konklusion, fordi der er flere spørgsmål, vi vil knytte til det, men i hvert fald den første konklusion siger, at Fourier-transformationen, det er en operator, og det vi ved om den er, at f, den går altså nu fra L1 på R, og så går den over i præcis rummet C0 af R, og den er altså så givet ved det, vi stillede op før. Altså Fourier-transformationen på F er F-hat. Og det bringer jo Fourier-transformationen fuldstændig ind i rammen af, hvad vi har lavet her i matematik 4. Som det står her, så er det ikke rigtig noget, vi kan stille noget op med, fordi godt nok så er L1 i sig selv et normeret rum. Men det her, det er ikke noget normeret rum, det er bare et vektorrum af funktioner. Men nu står der pludselig, at Fourier-transformationen er en afbildning fra et normeret rum og ind i det her rum. Og som I kan huske, dengang hvor vi indførte C0, C0 det er jo så kontinuerte funktioner, der går med 0 ude i enderne. Det vi viste dengang var, at funktioner, der sidder her, de har en største værdi. Og at supremumsnormen faktisk er enorm på det her rum. Det vil sige, nu står vi, at Fourier-transformationen går fra et normeret rum og så ind i et andet normeret rum. Og så giver det pludselig mening at spørge, er vores Fourier-transformation så en begrænset operator? Og det kan vi vise, at den er. Og det er så et af de steder, hvor vi kan trække på alt det, vi har haft i matematik 4 indtil videre. Når vi skal vise, at en funktion,
Altså, når vi skal vise, at f den er begrænset, så skal vi så regne på normen. Det vil sige, at vi skal regne på Fourier-transformationen af en given funktion, og vi skal regne på normen herover, det vil sige supremumsnormen. Men for at regne på det, så er det jo så funktionsværdierne, vi skal regne ud i første omgang. Så hvis vi skal regne ud, hvad normen af vores Fourier-transformation på f er, så skal vi så regne den her størrelsesværdi ud, og så skal vi bagefter tage supremum over gamma. Men det her, det er jo så, og så kan vi tage numerisk værdien, så indsætter vi simpelthen, hvordan Fourier-transformationen ser ud. Så definitionen af den sagde jo, at det er integralet fra minus uendelig til uendelig. F af x, e i minus 2 pi i x gamma dx. Og der har vi jo set mange gange, hvad gør vi, når vi har en numerisk værdi uden for et integral? Vi sætter et ulighedstegn, og så flytter vi numerisk tegn indenfor. Så det vil sige, at der står det mindre end eller lige med integral fra minus uendelig til uendelig, og så står det numerisk f af x, e i minus 2 pi i x gamma dx. Og her står vi jo så et sted med lige præcis det samme argument, som vi havde før, at numerisk værdien af eksponentialfunktionen er lige med 1, det vil sige, at der står faktisk bare integral fra minus uendelig til uendelig, og så f af x numerisk dx. Og nu, når vi er færdige med at undersøge, om operatoren er begrænset, så skal vi have vores normer på banen. Og det, der står her, det er jo lige præcis normen af vores f i det rum, vi kommer fra. Så det vil sige, her er det naturligt så at skrive, at det er det samme som normen af vores funktion. Og nu kan vi så vurdere, hvad normen er over i det rum, der står her. Så det, vi gerne vil regne på, er, hvad er Fourier-transformationen af f? Hvad er normen af det over i C0? Men normen herover er jo altså supremumsnormen. Så det vil sige, nu skriver jeg det så ud helt detaljeret, hvad det er. Det vil sige, det vi har med at gøre her, det er altså supremum af numerisk, og så funktionsværdien f, Fourier-transformationen af f, regnet ud i gamma, hvor gamma gennemløber de reelle tal. Og det, der står her, er, at uanset hvad for et gamma vi kigger på, så er den her numerisk værdi, så er den mindre end eller lige med f i et norm. Men så gælder det også, når vi tager supremum over vores gamma, at vi stadig får noget, der er mindre end det her. Så det vil sige, når vi bruger den ulighed, vi lige har vist herfra, og så hele vejen hen til konklusionen, og vi så tager supremum over gamma, så står der, at det her det er mindre end eller lige med et normen af f. Så det vil sige, at det, der faktisk står her, er, at når vi kigger på vores operator virkende på et f, og måler det i den rigtige norm, så får vi noget ud, der er mindre end normen af det, vi putter ind, og så gange en konstant, der bare er k lige med 1 i det her tilfælde. Det vil sige, at det, der står her, det er lige præcis, at vores operator er begrænset. Så derfra og herhen til, der står, at vores operator er begrænset. Så det, vi faktisk har gjort nu, er at udlede en matematisk sætning. Og den kunne jeg godt tænke mig lige at skrive op formelt. Og så kan vi jo lige kaste et blik på den, og så kan vi spørge hinanden, om det faktisk er den sætning, vi har brug for, eller om vi gerne vil have noget, der så anderledes ud. Og om vi eventuelt allerede har lavet noget, der antyder, at vi har brug for en sætning, der ser anderledes ud. Så prøv at overveje det, når jeg skriver sætningen op. Men i hvert fald kan vi med god samvittighed sige, at vi har vist det resultat, der kommer nu. Og det er så i bogen formuleret som et korrelat, altså det vil sige en følgesætning af det, vi lige har vist. Så det, korrelat simpelthen siger, er, at Fourier-transformationen er begrænset. Så lad mig bare skrive det kort. I stedet for at skrive ordet Fourier-transformationen, så lad os bare skrive det krøllet f. Så f er begrænset. Som afbildningen fra og så er det så L1 på R ind i C0. Ja.
Og så mens jeg skaffer lidt plads, rydder nogle tavler, så kan I jo så sidde og overveje, er det lige præcis det her udtryk, vi er interesseret i? Altså, Fourier-transmissionen er god, men er det lige præcis de her rum, vi har lyst til at kigge på, eller er der eventuelt nogle andre rum, vi hellere vil kigge på? Og hvad skulle argumentet være for, at vi ikke er interesseret i at kigge på præcis de rum? Eller hvad skulle argumentet være for, at vi kan finde nogle rum, der er endnu bedre end de rum? Så prøv at overveje det. Og så kan I jo også begynde at overveje, om det, der så ligger skjult i det, vi skal hen imod, om vi faktisk allerede indirekte har brugt det i løbet af i dag. Så hvad siger I? Er I tilfredse med vores rum? Rasmus? Jeg tænker, at vi måske godt kigge på L2. Ja. Det synes jeg faktisk er et rigtig godt argument. Du vil gerne kigge på L2, og du siger, at argumentet er blandt andet, at det er et Hilbert-rum. Ja. Det er et rigtig godt argument. Har du andre argumenter for, at det lige præcis skulle være Hilbert-rum L2, fordi der er jo masser af andre Hilbert-rum? Jeg har godt nok ikke set andre funktionsrum end lige det, men jeg siger bare, at der findes andre. Men har vi andre argumenter for, at lige præcis Hilbert-rum L2 faktisk er en rigtig god kandidat for en ramme, vi gerne vil have for Fourier-transmissionen? Hvis I kigger på de tre tavler, der er tilbage, så har I et rigtig godt argument. Der, hvor vi har defineret de her andre rum, vi har ikke defineret dem, men vi har brugt dem. Så der står her, vi kigger på Fourier-transmissionen, vi sammensætter med en transmission, og vi sammensætter med en modulation. Faktisk havde jeg lidt tænkt, at da jeg skrev det op, så er der nok nogle af jer, der vil brokke her, fordi jeg jo, som jeg siger, er blevet rigtig godt opdraget med hensyn til hele tiden at overveje, er tingene veldefineret eller ej. Og hvis I nu tænker på, hvordan vi har defineret de her operatorer, translation og modulation, så har vi jo defineret dem som afbildninger fra L2 og ind i L2. Vi kan godt kigge på udtrykket for en translation og en modulation, på andre rum, men den måde, vi har defineret dem på, den måde, det strengt taget er defineret på i bogen, der er det som operatorer fra L2 og ind til L2. Og det vil sige, når vi her smækker Fourier-transmissioner på, så antyder det ligesom, at de operatorer altså også virker på L2. Fordi hvis T går ind i et bestemt rum, og Fourier-transmissionen ikke er veldefineret der, så kan vi jo ikke lave den sammenstilling, der står her. Nu er der så ikke noget stort problem her, fordi at translationsoperatoren og modulationsoperatoren, som vi har defineret dem, de giver også perfekt mening på L1, og de afbilder også L1 over i L1. Det betyder, at vi kan sagtens tage en funktion, der sidder i L1, sådan som det står foran der, og så kan vi virke med translationsoperatoren, og så får vi en ny funktion i L1, og så virker vi med Fourier-transmissionen. Og det samme med modulationen. Så der er ikke noget problem i det, som det står her, men det er bare, at når vi nu har defineret de operatorer på L2, så er det naturligt også at have Fourier-transmissionen på det rum. Er du ved at spørge om noget eller sige noget? Ja, jeg vil bare sige, at alle soldater under grund af alpine rum, så hvis vi kunne overveje nogle andre operatorer, så ville det også være meget, meget mere dejligt at bruge alt rum, fordi derover, hvor du beregner integralet, og hvis vi for eksempel ønsker at finde navnet af så ved vi, at det bliver bedre defineret, fordi vi kan bruge egenskaber fra alle sumrummer. Så det vil sige, at du argumenterer også for, at L2 er det rigtige rum? Ja. Godt. Jeg tror, der er konsensus om, at vi skal have fat i L2. Det her det er jo så et helt andet rum, og noget af det, I har set ved øvelserne, er jo, at LP-rummene, de er ikke så pæne, som man
kunne håbe. Det er ikke sådan, at L1 er indeholdt i L2, og L2 er indeholdt i L3 osv. Når vi kigger på rummene på den reelle akse, så er L1 ikke indeholdt i L2, og L2 er heller ikke indeholdt i L1. De ligger simpelthen sådan her i forhold til hinanden. Der er overlap, men så har de hver især noget, som det andet rum ikke har. Så det vil sige, vi kan ikke regne med hele L1. Men det, vi vil gøre i det næste lemma, er faktisk at gå hen og kigge på en lille delmængde af L1, og så vil vi se, at vi faktisk kan lave en udvidelse til L2. Så nu kommer der så et lemma, og det lemma, det skal så lede os frem til at definere Fourier-transformationen på L2. Så lemma, det leder altså frem til at definere Fourier-transformationen, og nu skriver jeg den så igen bare som det krøllede F på L2 på R. Så nu går jeg så hele vejen over til tavlen her, og vi skal lige have lidt plads til at gøre det, så jeg kan lige så godt starte her. I første omgang, så ser det overraskende ud. Hvis I læser i bogen, så siger lemmaet noget andet, end det vi egentlig er interesseret i. Så det lemmaet siger, er, at vi hiver fat i en helt tredje klasse af funktioner. Vi kigger nemlig på funktioner f, der sidder i, og så står der hverken L1 eller L2, der står rummet af kontinuerlige funktioner med kompakt support. Så for funktioner, der sidder i det rum, der viser det sig, at integralet fra minus uendelig til uendelig, og så af f af x numerisk i anden, det er x, det er præcis det samme som integralet fra minus uendelig til uendelig. Og så står der Fourier-transformationen af f regnet ud i gamma, i anden, det gamma. Så det ser jo lidt mystisk ud i første omgang. Det, der i hvert fald kan aflæses her, den gode nyhed er, at nu har vi i hvert fald fået nogle L2-normer ind på banen, fordi det, der står herovre, det er jo L2-normen af vores funktion i anden, og det, der står her, det er L2-normen af Fourier-transformationen i anden. Men hvorfor står der så CCR? Og grunden til det, det kan jeg lige sætte i et parentes, det var derfor, jeg gjorde plads her, det er, at det her rum, CCR, det er jo relateret til både L1 og L2, og til alle de andre LP-rum for den sags skyld. CCR, det er et underrum af alle LP-rummene. Så det vil sige, at vi har indført et rum her, og det er et underrum af L1 R, men det er samtidig også et underrum af L2 på R. Hvis jeg nu virkelig vil bane vejen frem til det, jeg skal sige om 5 minutter, så kunne jeg have sagt en lille smule mere her. Jeg kunne have sagt, det er et tæt underrum af L1 og L2. Kan I huske, det var det, vi snakkede om i sidste uge med approximation, at det, at man har et tæt, og der er jo plads, så jeg kan godt skrive det, det er et tæt underrum. Det, at det er et tæt underrum, betyder, at hvis vi tager en vilkårlig funktion i L1 eller en vilkårlig funktion i L2, så kan vi approximere den vilkårligt godt ved hjælp af, af funktioner, der sidder i CCR. Lad os prøve at fortolke det her lemma. Hvad er det faktisk, det siger til os? Og nu tror jeg så, at jeg vil simpelthen brutalt, hårdt og brutalt skrive ned, hvad fortolkningen er. Og så skal I spørge mig, hvis der er noget, der er uklart i det, jeg siger. Så jeg påstår, at fortolkningen den er, at Fourier-transformationen den er en begrænset lineær afbildning. Så nu skriver jeg den op igen, som vi plejer at gøre i operatornotationen. Det vil sige, at vi har vores f, og den skal så gå fra et rum og ind i et andet rum, og den er så givet ved et bestemt udtryk, og udtryk, det ændrer vi ikke på. Det er gennem hele forelæsningen været, at Fourier-transformationen på f er lige med f og så hat. Så spørgsmålet er, hvad skal der stå her, og hvad skal den afbilde ind i? Og det er jo klart nok næsten, hvad det er, der skal stå her. Fordi det, der skal stå her, er jo de funktioner, vi putter ind. Hvad er det, der er definitionsmængden for vores operator? Og nu er det åbenbart, at vi kigger på funktioner, der sidder i CCR. Men hvor er det så, den afbilder hen?
Hvis I nu tager en funktion, der sidder her, som er kontinuert og kompakt støtte, så har I vist over ved øvelserne, og det er jo sådan set også det, der står her, at så sidder funktionen i L1, og den sidder i L2. Det vil sige, for de funktioner, vi kigger på, så ved vi, at det her, det er et endeligt tal. Det vil sige, at det, der står herover, det er også et endeligt tal. Det vil sige, at det, der står her, er lige præcis, at L2-normen af F-hat er endelig. Det betyder, at det, der står her, er, at billedet af Fourier-transformationen sidder åbenbart i L2. Så det vil sige, at det, der står her som fortolkning af vores lemma, er, at Fourier-transformationen er en begrænset lineær operator fra det her rum og ind i det her rum. Men der er en lille krølle på det, og jeg ved ikke, hvis I kigger på det her, er der en af jer, der kan sige, der mangler faktisk noget for, at det her det er fuldstændig korrekt. Altså, jeg påstår, at den, jeg skriver op, at det er en fortolkning af lemmaet, men der er en meget vigtig detalje, jeg mangler at sætte på, før at det udsagn, jeg skrev op der, er korrekt. Skal vi lige kaste et blik på, hvad vi lavede lige for et øjeblik siden? Herover, der stod der, at vi har en begrænset afbildning fra det her rum L1 ind i C0R. Og hvad betød det, at den var begrænset? Det betød, at når vi tager billedet, det vil sige, at vi kigger på Fourier-transformationen af en funktion, og vi måler den over i den norm, vi har her, det vil sige over i uendelig-normen, det er derfor, at der her står uendelig, så får vi noget frem, der er mindre end eller lige med en eller anden konstant, som altså bare er k lige med 1, og så gange normen i det rum, vi har her. Det vil sige, det er et udsagn af den type, vi skal stille op, hvis vi skal vise, at en operator er begrænset. Er det det, der står derovre? Der skal stå et eller andet billede, der skal komme ud, der skal sidde i L2. Det er også rigtigt, fordi billedet det hedder Fourier-transformationen af F, og det skal sidde over i L2, og det er præcis det, der kommer ud herover. Det vil sige, der står faktisk et eller andet her med, at normen af F-hat, som altså er Fourier-transformationen på F, der står faktisk noget med, at den er lige med, og det, der står, er, at den er lige med normen af F. Men hvad er det for nogle normer, der står her? Hvad er det for en norm, vi har på vores F? Det er L2-normen. Hvad er det for en norm, vi har på Fourier-transformationen? Det er den her numerisk i anden, og så integreret. Det er også L2-normen. Men med det udsagn, der står her, så skulle der have stået, at billedet... Nu skriver jeg det lige op, og så må I endelig ikke skrive det ned endnu, fordi jeg visker det ud, så snart jeg skal have det. Men hvis det var det her udsagn, vi skulle have haft, så skulle der have stået normen af, og så skulle der have stået Fourier-transformationen på F, målt over i billedet i L2, så skulle der have stået, at den var mindre end eller lige med en eller anden konstant, gange normen af F, og så skulle normen af F, så skulle den måles i forhold til det rum, vi har her. Men det her rum, det er jo et underrum af, det der hedder C0, det vil sige, så skulle der faktisk have stået uendelig normen her. Så det vil sige, hvis jeg ikke laver nogen tilføjelse, så er det, der står her, så er det ikke nogen fortolkning af, hvad der faktisk står oppe i vores lemma. Fordi den norm, der står der, den simpelthen ikke harmonerer med, at det åbenbart er to normer, vi skal snakke om. Den tilføjelse, der skal på, for at det hele bliver korrekt, er at sige, at nu, når vi taler om, at funktionen den sidder i det her rum, så tænker vi på det her som et underrum af L2, det vil sige, vi udstyrer det her rum med præcis L2-normen. Det vil sige, det her, det kigger vi altså på som underrum af L2 på R. Og det vil sige, det er et underrum af L2 på R, det betyder, at vi altså tænker på det som udstyret med L2-normen. Så når den tilføjelse er kommet på, så er det så fuldstændig præcist. Fordi her har vi et definitionsområde, det er et underrum af L2, og vi kigger så på funktioner, der sidder der, og de bliver via Fourier-transformationen sendt over i andre funktioner, der står i L2. Og det Fourier-transformationen gør, det er præcis det, der står der, og normen af billedet er præcis det samme som normen af funktionen selv, hvilket er lige præcis det,
der står her. Så det vil sige, med den her tilføjelse, så er det i orden. Så nu har vi altså Fourier-transmissionen på et underrum af L2. Men vi vil gerne have det på hele L2. Er der en af jer, der ved, hvad vi gør? Der var også et tidspunkt i sidste forelæsning, hvor I sad og var meget trætte til sidst. Og det er lige præcis det, vi skal referere til nu. Anders? Det er den der udvidelse, vi skal have fat i. Jeg tror, I begynder at forstå nu, hvorfor jeg gør det her til sidst, og hvorfor jeg ikke gjorde det midt i forelæsningen. Fordi så havde jeg simpelthen aldrig oplevet den her fortolkning af Fourier-transmissionen med alle de her udsving og så videre. Lad mig lige smække den på igen. Den, som vi nåede sidste uge. Så det, vi gjorde i sidste uge, var at forestille os, at vi havde en begrænset lineær operator. Men den var ikke defineret på hele det Barnard-rum, vi startede med. Den var kun defineret på et tæt underrum. Og så sagde den sætning, vi kiggede på, at så kunne operatoren udvides til en begrænset lineær operator på hele rummet. Kan I se her, sætning 3.3.2, extension of bounded linear operator. Så det, der stod, var, vi forestiller os, at vi har to Barnard-rum, V1 og V2, og så har vi W, som er en tæt delmængde af V1, og så har vi en linær begrænset operator, som kun er defineret på den tætte delmængde, og så afbilder over i V2. Så står der, at så findes der en entydig bestemt udvidelse af vores operator til en operator, der er defineret på hele rummet, og så afbilder herover. Kan I se, de antagelser, der står her, det er lige nøjagtigt de antagelser, der står heroppe. Det vi har vist her med den fortolkning, der står her, er, at vi har en begrænset lineær afbildning, og den er ikke defineret på hele L2, men den er defineret på et underrum af L2. Og det underrum, vi har med at gøre, er tæt i L2. Så der står, at vi har vores Fourier-transmission, den er defineret på hele L1, men den er i hvert fald specielt defineret på de kontinuerte funktioner med kompakt støtte, som er et underrum af L2, og den afbilder herover. Og den er begrænset. Og så siger det her, den her udvidelsesætning, at så kan vi udvide vores Fourier-transmission til en begrænset lineær operator på hele L2. Så hvis vi skal sætte lidt tekst på det, så kan vi sige, at da CCR er tæt i L2 på R, kan vi bruge, og så kommer den så sætningen 3.3.2. Og det den siger, og det er så også formuleret som en sætning i bogen, konklusionen bliver så, at Fourier-transmissionen den har en udvidelse. Den har en udvidelse til en begrænset lineær operator, som går fra L2 og ind i L2. Så vi får altså Fourier-transmissionen. Den bliver så endelig det, vi gerne vil have. Det bliver en afbildning, der går fra L2 på R og ind i L2 på R. Og den får så en egenskab mere. Den får den egenskab, at når vi kigger på normen af Fourier-transmissionen på F, så er det det samme som normen af F. Og lad mig sætte de her totaler på, så vi hele tiden husker, at det er L2-normen, vi kigger på. Så vi har faktisk vist næsten alt sammen her. Når vi refererer til sætningen, udvidelsesætningen, som står her, så har vi vist, at Fourier-transmissionen den har en udvidelse til en begrænset lineær operator, der går fra L2 ind i L2. Det, som vi ikke rigtig har vist endnu, det er det, den lille tilføjelse, der står her. Jeg kunne godt tænke mig, som det sidste matematiske argument i dag, at give jer argumentet for, at det her det er rigtigt, fordi det går tilbage til nogle af de opgaver, som vi har vist i løbet af kurset, og
nogle resultater, som vi har brugt flere gange. Så det kunne jeg godt tænke mig lige at gøre. Og så vil jeg også lige, som det allersidste, inden I får lov at gå, så vil jeg så spørge jer, om I synes, at Fourier-transformationen gør alt det, I gerne vil have, eller om der er et eller andet, som I godt kunne tænke jer, når det handler om at detektere frekvenser, som I synes, den ikke gør. Der er lige en enkelt pointe, som jeg godt lige vil have ind der også, og så er vi færdige for i dag. Så lad os lige sige, det her lighedstegn, det er det, jeg godt lige vil, det er det eneste, vi mangler at bevise i sætningen. Så lad os lige give et lille bevis for det. Så det, vi tager udgangspunkt i, er altså vores lemma. Og hvis vi kigger på lemmaet, så står der noget tilsvarende. Kan I se det? Der står også Fourier-transformationen af F i norm er lige med normen af F. Problemet heroppe i vores lemma er bare, at der kigger vi jo ikke på alle F'er. Der kigger vi kun på F'er, der sidder i CCR. Så i hvert fald, når funktioner er kontinuerlige med kompakt støtte, så ved vi, at normen af Fourier-transformationen på F er det samme som normen på F. Det er det, vi gerne vil have. Men nu er problemet så, at nede i den her udvidelsesætning, der kigger vi så på en vilkårlig funktion F, der sidder i L2, og så skal vi grave frem, at det samme så også gælder for den. Og det er her, at det, der vil redde os, af de approximationsteoretiske argumenter, som vi gennemgik i sidste uge. Fordi vi kigger på en funktion, der sidder i L2, men vi ved jo så, at de kontinuerlige funktioner med kompakt støtte er tætte i L2. Det vil sige, at vi kan approximere den her givne funktion med en følge af funktioner, der er kontinuerlige og kompakt støtte. Så vi kan vælge en følge, fk af funktioner, der sidder i CCR, således at fk konvergerer mod f for k gående mod uendelig. Så gælder der to konklusioner. Der gælder, at når vi så kigger på normen af Fourier-transformationen på fk, og nu kunne jeg så godt tænke mig at spørge jer, hvor vi egentlig ved det her fra. Så jeg påstår, normen af Fourier-transformationen på FK, den konvergerer mod normen på Fourier-transformationen på F. Så når FK konvergerer mod F, så påstår jeg, at når vi så tager Fourier-transformationen af den og tager normen, så vil det også konvergere mod normen af Fourier-transformationen på F. Det er det ene, den ene konvergens, vi lige skal blive enige om, hvor vi har fra. Den anden, det der står her, det ved vi er sandt. Normen af Fourier-transformationen på FK, det stod her, at fordi FK den er kontinuert og kompakt support, så ved vi, at det er det samme som normen på vores FK. Men det, jeg så også påstår, er, at bare fordi FK konvergerer mod F, så vil normen på FK, så vil den også konvergere mod normen på F. Så nu har jeg sat totalerne nogle steder, så måske skulle jeg lige for konsistensen sætte det over det hele. Så inden jeg giver de to argumenter, lad os lige være enige om, at når vi har vist det, så er vi færdige. Fordi hvis den størrelse her er lige med den størrelse, der står her, og det ved vi, og den her konvergerer mod det her, og den her konvergerer mod det her, så må de to grænsestørrelser, der står her, så må de jo også være det samme, fordi der kan kun komme én grænseværdi ud. Og det vil sige, så er de her to ens, og det vil sige, så har vi vist den egenskab, der står her helt generelt. Så spørgsmålet er, hvor har vi de to konvergenser fra? Og den, der står her, den nederste, den får vi faktisk med det samme. Der havde vi et lemma, eller vi havde faktisk en opgave allerede sidste uge, som vi talte om, hvor det kom ind. Altså hvis FK konvergerer mod F, så vil normen af FK også konvergere mod normen af F. Jeg viste jer en opgave, som jeg regnede tidligere, og det er lige præcis den, der kommer ind igen her. Så den konvergens, det er præcis den samme som den, der står her, som vi gennemgik i sidste uge, at hvis VK konvergerer mod V i normalt rum, så gælder også, at limes af normen af VK er det samme som normen af V, altså det samme som normen af limes. Så den talte vi om i sidste uge. Det er lige præcis den, som er gentaget hernede. Spørgsmålet er, hvorfor gælder det så også for den øverste? Anders? Du har fuldstændig ret. Kommer her.
2.14. Fordi det, den siger, herhen, der har vi nogle FK'er, der konvergerer mod F. Det vil sige, det her, det er det, der spiller rollen som vores FK. Så der står altså, FK konvergerer mod F. Og så har vi en begrænset lineær operator, så står der, at så vil T på FK også konvergere mod T på F. Det vil sige, i vores tilfælde, Fourier-transmissionen på FK vil konvergere mod Fourier-transmissionen på F. Og det vil sige, så bruger man den her, og så går man tilbage og refererer igen til det lighedstegn, der var i opgave 2.1, og så står lige præcis den konklusion her. Så det vil sige, de to opgaver, som jeg altid regner i løbet af kurset, de giver tilsammen de to implikationer, der står her, og så giver de, at det, der står herovre, må være det samme. Og det vil sige, så har vi den egenskab, der står her. Så altså, den matematiske konklusion for i dag er, nu har vi Fourier-transmissionen det sted, vi gerne vil have den. Vi har vist, at det er en begrænset lineær operator fra L2 over på L2. Og det, jeg så lige vil have som den allersidste i dag, er spørgsmål, om der er nogen af jer, der synes, at der er noget, Fourier-transmissionen ikke gør. Altså, hvis man taler om at detektere frekvenser, er der så et eller andet spørgsmål, som I har haft siddende i hovedet, som I synes, I ikke har fået svar på? Fordi i mit hoved er der i hvert fald et spørgsmål, som jeg synes er et problem. Asger, hvad siger du? Måske hvad er betydningen af de her frekvenser? Altså, hvor meget svinger den op? Det synes jeg, vi har godt tjekket på. Fordi det så vi jo det her eksempel med, at hvis du har en frekvens, der er over et bestemt interval, og du så tredobler intervallet, så får du en amplitude ud, der er tre gange så høj. Så det vil sige, ved at kigge på Fourier-transmissionen og kigge på, hvor høje dine peaks er, så finder du også ud af, hvor meget frekvens der er i det signal, du kigger på. Så den pointe, synes jeg, er på plads. Hvis jeg forstår det rigtigt, hvad du siger. Hvad siger du? Hvor de er henne? Præcis. Det synes jeg er et stort spørgsmål. Så hvis I nu spiller et eller andet stykke musik, og I så kigger på Fourier-transmissionen, der kommer ud af det, og I kigger på frekvenserne, og så får I en anden figur ud, der siger, at der er altså nogle voldsomme peak hernede ved lave frekvenser, og så sker der ikke ret meget her, og så er der igen et eller andet, der foregår heroppe. Så ved I bare, at i løbet af de 2 timer, symfonien varer, så er der altså på et eller andet tidspunkt en, der har hamret hårdt på en tromme eller spillet violin, eller hvad det nu har været. Men I får ikke noget at vide om det er spredt ud over hele stykket, eller om det er de første 2 minutter, eller de sidste 2 minutter, eller hvor det er henne. Så det vil sige, at Fourier-transmissionen, den ødelægger fuldstændig den tidslige information. Og det absurde, som kommer ud så, er, at hvis I tager et stykke musik og spiller det forfra, som I plejer, og så bagefter, så spiller I det bagfra. Hvis I spiller det bagfra, så giver det ikke nogen mening som musikstykke længere. Men når I kigger på Fourier-transmissionen, så giver den det samme billede, fordi frekvenserne jo er det samme. Så det vil sige, at Fourier-transmissionen kan simpelthen ikke detektere, om I spiller et musikstykke forfra eller bagfra. Eller holder hele min forelæsning baglæns, for at sige det på den måde. Så det vil sige, at den tidslige information, den mangler fuldstændigt. Og hvis der er nogen af jer, der har lyst til at lave et bachelorprojekt om sådan noget, så er det faktisk en mulighed. I kan gå over og snakke med Lasse. Han laver både fagprojekt og bachelorprojekt om noget, der ligger tæt op af det her. Der er noget, der hedder en short-time Fourier-transmission, som går ind og laver Fourier-transmissioner, som vi har lavet her. Men den laver lige en lille bitte modifikation, men den er afgørende. Så hvis I kigger på Fourier-transmissionen, den hedder integralet af f af x, og nu laver jeg lidt mellemrum, og så står der e opløftet til 2pi, minus 2pi i x gamma, det gamma. Og vi er enige om, den giver ikke nogen information om tiden. Men det, man så gør i stedet for, er at gange en lille vinduesfunktion på, en funktion g, som man så kan flytte frem og tilbage. Så der står et g af x minus et eller andet a. Og den funktion g, man tænker på, er ikke lige en karakteristisk funktion, fordi hvis man laver den der hårde cut-off, så får man igen de der ribbels, som vi ikke er interesseret i. Så man laver noget, der basalt set er lige med et tal, og så går glat ned til 0, og går glat ned til 0. Så det er funktionen g. Og det, I kan se, det der står her, er simpelthen, at man så laver en Fourier-transmission af den her funktion i stedet for. Så hvis vi nu tager vores signal f, der så kører over aksen på den her måde, så kan I se, at når man så tager funktionen f, der går her, og så ganger funktionen g på, uden at have transiteret, det vil sige, man gør det med a lige med 0, så har man simpelthen skåret signalet ned til, at det finder sted inden for lige præcis det her interval. Det vil sige, at det, der står her, er faktisk Fourier-transmissionen af signal f, men begrænset på det her lille tidsinterval. Og det vil sige, så finder vi ud af, hvad er der så af frekvenser på det tidsinterval. Og hvad sker der så, når I flytter jeres af? Så begynder den her karakteristiske funktion, som altså lige er glattet lidt af i enderne, så begynder den at køre frem og tilbage over intervallet. Det vil sige, at man får at vide, hvad er der af frekvenser her, hvad er der af frekvenser her. Det vil sige, når man begynder at translatere sin funktion, så får man netop frekvensindhold i sådan nogle små intervaller fordelt over hele aksen. Og det vil sige, så kan man fortælle, hvor er det, de forskellige frekvenser er henne. Skal vi ikke integrere over x?
Tak. Det er selvfølgelig ikke stadigvæk. Så det, der kommer ud her, er så noget, der hedder Short Time Fourier Transform, og det er så en funktion af ikke bare gamma som før, men nu er der også en funktion af a. Så det er altså, der er to parametre inden. Der er en tidsparameter, og der er en stedparameter inden. Så måske kommer der en enkelt opgave omkring det her senere i kurset også, men det bliver ikke så meget, vi får tid til at komme ind på det. Men der ser jeg i hvert fald, hvordan man løser det problem med den tidslige information. Så hvis I er interesseret i at høre mere om det, spørg Lasse over ved øvelserne, eller spørg mig, så kan vi snakke mere om det. Lad os sige, det var nok for i dag.